Vi er i gang med at finde det program, vi skal bruge til at lave vores, vores 3D-printede figur, som er denne her. Hej. Den lille skitse af den. Det er, vi vil bruge en hvidhaj som her som eksempel. Det her det kunne være vores det her det bruger vi så til inspiration, når vi skal tegne det ind på sådan et program der hedder Tinkercad, som er det vi bruger til at så kan man ligesom lave det og så kan man få det, så kan man sende det ned til 3D-printeren, som så printer det ud efter. Det tager sådan 2-3 timer at lave, ikke? Det skal ende ud med vores spil, som hedder Cute and Death. Så det her er så et negativt væsen, og så er der også gode væsener. Som for eksempel Moonwarp og en pink fluffy unicorn.